Hej alle sammen velkommen til Guide DK. Inden jeg tøffer til Berlin, så er der lige et par ting, jeg lige vil vise jer. Jeg lavede en Matrix, en vildt Matrix-video her forleden dag hvordan man kan lave sådan et fedt display med nogle tekster, der ruller hen over skærmen, som du kan bruge i din Home Assistant eller i din Homey, ved at gemme de her rullende tekster som presets. Jeg vil lige lave en opfølgende video, fordi der er et par fede Ninja-tricks rent faktisk. Man skal jo købe det her Matrix Display, og det er 8x32 den konfiguration, jeg købte, det vil sige 256 LED'er. Man kan koble flere af de her display sammen, jeg har ikke prøvet det. Det kan være, at jeg laver en video på det. Og i det, de 200 kroner, så skal vi have en lille ESP-controller. Uh, man kan købe den her D1 Mini, som ikke fylder særlig meget. Den uh, består af en esp 8266 CPU, som er alt rigeligt til at styre det her display eller en 5 meter light strip. Du behøver altså ikke gå op i en højere CPU. Uh, esp 32 skal du købe, hvis du gerne vil have hurtig respons på noget af det her LED-lys, der, der blinker til musikken. Så anbefales det at købe en sp32. Jeg har også åbnet op for forudbestillinger øh, til den her lille controller her, som øh, jeg viste jer på videoen forleden. Den koster 45 kroner ind i min webshop, og der ligger også en masse andre ting, som jeg har opdateret inde i webshoppen. Men øh, VLED øh, Matrix, jeg fandt jo ud af, prøv lige en gang at se her, jeg har øh, fået diffuset det her LED-panel så det er lidt tydeligere at se hvad der foregår på det. Og hvordan har jeg så gjort det? Jo, jeg har simpelthen beholdt emballagen til det her matrix display. Det kommer i sådan noget det kommer i en lille papæske, aflang papæske, så ligger der sådan et beskyttelses ting ovenpå. Og så ligger displayet rent faktisk i sådan en skumholder. Og det er skumholderen som, som jeg egentlig har sat op på eller bare lagt panelet ned i den her skumholder. Og så får jeg altså den her diffusion på displayet. Ikke optimalt. Men det, det fungerer da. Så ingen problemer det. To ninja-tricks. Man kan rent faktisk få det her display til at vise tid og dato. Jeg kan dog ikke finde ud af at gemme det her som et preset. Det, det vil softwaren ikke simpelthen. Hvis der er nogen af jer, der har tricks til det, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet. Men er der nogen af jer, der kender den her? Det er en Wiz Remote, altså det her subbrand til Philips Hue Wiz der kan man købe sådan en remote. Den koster lige i øjeblikket inde hos ProShop, tror jeg, den er på tilbud til 90 kroner. Amazon koster den omkring 117 kroner. Jeg skal nok linke til begge steder. Men den her Wiz Remote, den kan du faktisk sætte op til at styre din veled Matrix. Det behøver ikke være en Matrix, det kan også være en LED-strip. Bare du har en veled controller på, og så skal du hente den nyeste version. Det skal være version 14B4. Der er mulighed for at sætte den her remote op. Det skal jeg nok også øh, vise jer. Tak til Allan, min gode ven, som øh, har lavet min øh, t-shirt, jeg skal med til Berlin. Blandt andet også den her. Øh, det var Allan, der lige pegede mig i den rigtige retning og siger, file. du kan altså bruge den her. Og det testede jeg af, og det virker både på en ESP 8266 og en ESP32 controller. Den øh, bruger noget som hedder ESP Now, et system, jeg ikke kendte. Det er også noget, som åbenbart er støttet, øh, understøttet i WIS, og det er den måde, man faktisk kobler en remote op på, øh, på sine WIS-pager, for de er også baseret på en ESP32-controller. Og lige en sidebemærkning, når man først har koblet sin WIS-remote op til sin ESP-controller, så behøver du faktisk ikke gøre mere. Du skal ikke bruge noget andet. Og rækkevidden er helt op til 200 meter i line of sight via det her ESP Now system. Det har jeg altså ikke testet, men jeg har testet i hele min lejlighed, som er på 100 kvadratmeter, og der er ikke nogen steder i lejligheden, jeg ikke kan nå den her lille controller med min Wiz Remote. Så super, super fedt. Uh, men lad os prøve en gang at sætte den her op. Uh, nej, lad os prøve en gang at lige vise jer, hvordan man får den her Matrix Display til at vise rent faktisk, til at vise ur og dato. Og det gør man simpelthen ved at gå op i sit preset, og så sletter man så sletter man det, der står heroppe, så den bliver blank, og så saver man den. Bum, sådan der. Så fik vi lige pludselig dato og tid, og det passer ikke helt, kan jeg se, fordi klokken er faktisk 14. Den skal nok lige ud på nettet og hente den korrekte tid. Det kan være, at jeg lige skal reboote. Jeg har nok sat øh, timezonen forkert op, eller et eller andet. Men hvis man sletter, hvad der står op i det her segment, øh, lad det stå blankt, så får man altså tid. Det, jeg ikke kan finde ud af, det er at gemme det, fordi øh, det vil den simpelthen ikke ved softwaren. Hvis der er nogen af jer, der har et trick til det, så vil det være rigtig cool, fordi det vil jo være fedt, hvis man ind i sin øh, Home Assistant eller i sin Homey rent faktisk kunne aktivere en template, så den viste dato tid, efter den har vist en besked. Det kunne være ret cool. Men øh, lad os koble den her Wiz Remote op, og som sagt, du skal bruge version 14B4 af v controller softwaren så øh, du skal altså ind og opdatere din controller, hvis ikke den kører 14B4. Det gør min, så lad os prøve en gang at kigge på det. Og det er simpelthen så simpelt oppe i settings tandhjulet, og så ind i Wi-Fi setup. Og så skal du rulle helt ned i bunden. Der er to ting, du skal aktivere her. Du får ikke den her option, hvis du ikke har den rigtige software, som sagt. 14B4, så får du den her option, der står hernede. Der står Wireless Remote. Listen for events over ESP Now. Vi skal lige huske at disable wifi fi Sleep, fordi ellers så går controlleren altså i søvn, og så vil remoten altså ikke virke. Så wi Sleep skal være aktiveret eller disabled, som det hedder. Og så går du ned og Enabler Remote. under står der hardware, Mac, og så står der last scene, og det felt er altså øh, blankt. Vi siger lige save and connect. Sådan der, og så rebooter vi lige vores controller. Og øh, når controlleren er rebootet, så øh, tager du din øh, lille Wisp Remote, og så begynder du at trykke på nogle knapper. Øh, bare sådan 6-8-10 gange eller noget i den stil. Og så går vi tilbage til VLED-softwaren. Og hvis vi så går ind i konfigurationen igen og i Wi-Fi setup og ruller ned i bunden, så får vi lige pludselig en MAC-adresse hernede i last scene. Og alt du skal gøre, det er at copy, Ctrl-C, Ctrl-V og paste den her mac ind. Save and connect. Så venter vi lige på, at controlleren rebooter igen. Og vi har stadigvæk vores ur kørende, men øh, on-off her og vi har en Night Mode, og vi har E234, og vi har skruet op og skru ned. Og E234, det er de presets, der har ID E234. Så der kan du gå ind og ændre dit ID på det preset, du gerne vil have. Og så er der selvfølgelig on-off. Lad os prøve en gang og teste af. Jeg trykker lige på off-knappen. Og bum, så gik vi faktisk i off. Så jeg trykker lige på on-knappen. Sådan der. Så tager jeg lige og trykker på preset nummer 1. Det er ses i Berlin, preset nummer to. I kan også se, at det reflekterer op på skærmen, hvad for et preset, der er aktiveret. Det er altså min vaskemaskine. Nu er det måske ikke så relevant, at jeg bruger presets til de her tekstbeskeder, men hvis jeg nu for eksempel vil have en fed effekt, så tager vi preset nummer 4, så får vi Black Hole. Og jeg kan selvfølgelig skrue ned her. Der er ni steps i at skrue ned på lysstyrken. Nu har jeg selvfølgelig skruet ned fra mit kamera i forvejen, fordi der er meget lys på det her Matrix-display. Um, det er fuld knald, og vi kan trykke på natteknappen, så går vi simpelthen i night mode. Det er vist nok uh, mere eller mindre skruet helt ned, men det er hurtigt lige kommet til night mode. Hvis man skal ud af night mode, så trykker man bare på sin on-knap igen, og så er vi tilbage og kan vælge et andet preset. Vaskemaskinen er klar. Og når vi nu er i gang med at lige kigge på VLED-softwaren, så er der altså nogle options herover. Man kan selvfølgelig ændre sin hastighed. Æ, så bliver det sådan lidt choppy at kigge på. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at man faktisk kunne skrue det endnu højere op i hastighed, men det kan man altså ikke. Så er der en y og en offset, som kan skubbe teksten op og ned i forhold til, hvordan du vil have din tekst stående på det her Matrix-display. For eksempel, hvis jeg nu gik ned i font size, og så gik ned i en lille font. Hvor langt kan vi komme ned? Det, det, det skal heller ikke være for småt, fordi så bliver det næsten umuligt at kigge på. Men øh, hvis vi sætter fonden der, så kunne jeg ændre min offside, og så få den lidt højere op eller lidt lavere ned øh, i forhold til, ja, hvordan jeg vil have teksten vist på displayet. Og vi kan sætte noget trail på, som er noget blur. Uh, det ser ikke så godt ud faktisk, uh, og slet ikke på kameraet her, så bliver det fuldstændig udvasket. Og vi kan selvfølgelig også gå op og vælge en anden farve. Uh, jeg kunne godt tænke mig en grøn, uvær vi lige skulle skrue, ned for, øh, eller skrue lidt op for fonden igen, så bliver det lidt, og så en offset der, sådan der. Det er lidt svært at filme det her, men man kan selvfølgelig sætte en farve på. Vi kan også sætte en nummer to farve på. Det kommer ikke til at se så pænt ud, tror jeg. Men lad os prøve alligevel. En blå baggrund kan vi sætte på, og så har vi så den øh, forgrundsfarve her. Måske i rød. Så jeg beder, nej, det ser sgu ikke så godt ud. Hvid? Ja. Så kunne vi måske tage øh, tilbage til den blå her, og så skrue lidt ned i brightness for den blå. Så man lige sådan kan ane den bagved. så ligger den lige noget sådan lidt mere et øh, reklameskilt. Men der er altså rigeligt af muligheder herinde, for at lave nogle fede ting. Men genialt jo, at man kan bruge den her Wiz Remote, øh, simpelthen bare ved at gå ind og aktivere Remote, øh, og så trykke på tasterne, få mærkeadressen, sætte den ind i øh, Controller, delen ind under Wi-Fi setup, reboot din controller, og så har du altså fire presets, on, off, og skrue op og ned for lysstyrken. En gang imellem, så er det sgu meget rart bare have en knap, i stedet for at skal til at have en app eller en eller anden auto automatisering til at køre. Så øh, ja, det var lige en opfølgende video, inden jeg tøffer til Berlin og kigger på alle de fede stande, der er dernede. Jeg har to fulde dage dernede, mandag og tirsdag. Jeg håber, at jeg kan komme en del igennem og også tage noget video med hjem til jer. Og så en helt anden ting, som jeg ikke promoter særlig meget, men kunne du tænke dig at supportere RepairGuide.dk her, så jeg kan fortsætte på YouTube. Det vil jeg jo rigtig gerne. Det er mit fulde arbejde nu, og det er lidt op ad bakke til tider med at få økonomien til at hænge sammen. Jeg har nogle abonnementer, man kan tilmelde sig helt ned til 9 kroner kan du supportere mig på med sådan et lille fanabonnement. Du kan også vælge den dyre, som er VIP'en, til 49, hvis du synes, at det er noget. Om ikke andet, så uanset beløbet, det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, at man skal have lyst til at give sin support til mig, og det kan man altså gøre helt ned til 9 kroner. Du er meget velkommen. Det er en kæmpe, kæmpe hjælp. Det kan godt være, at 9 kroner ikke lyder af meget, men for mig er det altså ret meget. Specielt når man er måske 50 eller 100 mennesker, så begynder det at, at batte lidt. Og så gå ind i webshoppen. Jeg har opdateret webshoppen med en masse nye dimser. Jeg har altså ikke fået den her motion sensor hjem endnu. Men v controlleren den lille D1 Mini, kan du altså gå ind og forudbestille nu. Den kommer i næste uge, og så kan jeg sende den til dig, hvis du er ude efter at lave sådan et projekt her. Og gå ind og kig på den video, jeg lavede med Matrix den første af dem. Der er også i, i den her video links til alt, hvad du skal bruge for at komme i gang, og en masse andre fede links til gode tools, som jeg har købt på, på Amazon. Jeg tror, det var det. Kan I have en fantastisk fredag aften, og så øh, Hører I nok ikke fra mig før øh, i næste uge, i midten af næste uge. Jeg kommer først hjem tirsdag aften kl. sent. Det kan være, at jeg har en video på søndag. Øh, en af de her gated medlemsvideoer, en tidligere medlemsvideo, som jeg kan smide ud til jer søndag aften. Så I har lidt til aftenkaffen. Har det godt. Vi ses. Ha hej hej.